Så har jeg slået lyd på os. Det er godt. Tak fordi jeg må få lov at dele ord med jer. Det kan godt ske, at I udtrykker taknemmelighed for, at jeg vil. Men jeg er også taknemmelig for at få lov. Og for cirka 14 dage siden, 20 dage siden, så bad jeg til Gud om, hvad jeg skulle dele i dag. Og prøv at mærke efter. Til den danske gudstjeneste, der prædiker jeg næsten altid ud fra noget, der hedder søndagens tekst. Så det er sådan nogle faste tekster, man ikke bestemmer. Men det er for at være sikker på, at jeg ikke springer noget over i Bibelen. Så jeg hele tiden bliver udfordret på mange forskellige måder til ikke kun at fortælle om det, der er mit favoritområde. Men jeg tænkte, at nu har jeg haft formiddagsgudstjeneste, så nu skal I høre noget andet i stedet for. Der kom jeg til at tænke på det her med forbindelse til Gud. Men inden jeg lige tager det, så blev jeg lige lidt berørt over, at Sarni, du tog Titusbrev, kapitel 2. Fordi at jeg sad også, lige da jeg forberedte mig, og så havde jeg også et vers, og så tænkte jeg, det er da sjovt, de passer ret godt sammen. Og så tror jeg nogle gange, at Gud han er god, og han understreger nogle gange pointer ved at give os tanker, som minder om hinanden. Så vi ligesom får en fornemmelse af, okay, her er der noget, jeg gerne vil sige. Ikke? Så vi lytter til Gud og fornemmer helt her noget. Fordi at i Titusbrev kapitel 2, der læste du, Gud har åbenbart sin nåde, som gør det muligt for alle mennesker at blive frelst. Altså han rækker ud til os alle sammen. Men du stoppede ikke der. Du sagde, hans nåde opdrager. Nu tager jeg lige den verdensdanske, det må jeg undskylde. Men hans nåde opdrager os. Det her med opdragelse, det var lige ved der, det var at være lydig mod forældrene også, ikke? Hans nåde opdrager os til at sige nej, til at leve et gudløst liv, fuld af syndig begærlighed, og i stedet, det handler ikke kun om at sige nej, det handler også om at sige ja til noget, og i stedet leve fornuftigt og retskaffent og gudfrygtigt, så længe vi er her på jorden. Og at leve fornuftigt, retskaffent og gudfrygtigt, det gør man jo, fordi man gerne vil have forbindelse til Gud. Vi vil gerne være koblet på ham. Det har jeg lige et par kommentarer til senere. Men det vers, jeg lige selv kom til at tænke på inden, det er i Johannes evangeliet, kapitel 14. Og der står der i vers 15, hvis I elsker mig, vil I gøre det, jeg beder jer om. Det er jo også at vil leve gudfrygtigt, og vil leve ligesom Gud vil have det. Altså, I gør det, jeg beder jer om. Og så siger han, jeg vil bede faderen om at sende jer en anden vejleder, som altid skal være hos jer. Det er sandhedens ånd, Helligånden. Så Helligånden vejleder os og hjælper os til at forsøge at leve efter Guds vilje. Og faktisk de her vers her, både det sangen du delte, men også det her vers, det er meget godt i tråd med det, jeg havde lyst til at dele, og som jeg har forberedt i dag. For det handler om forbindelse til Gud. Og når vi vil have forbindelse med Gud, så har vi sådan en... Ja, hvordan vil vi gerne forbindelse med Gud? Hvis vi skal være koblet på ham. Så jeg har lige lyst til at lave en lille reklame for en ting her. Kommer lige her. På Baptistkirkens hjemmeside, vores Baptistkirkens hjemmeside her, der lægger vi sådan en lille ting, inspiration ud hver dag her i fasteperioden. Og den tekst, der er til i dag, den er fra salme 19 og vers 15. Og det handler jo også om forbindelse til Gud, hvor han siger, salmisten, giv alt, hvad jeg siger med min mund, og alt, hvad jeg tænker i mit hjerte, er noget, du kan acceptere, Gud. Og så siger han til sidst som sådan en konstatering, Herre, du er den, der beskytter og udfrier mig, fordi det er også din karakter. Men giv alt, hvad jeg siger med min mund.
alt, hvad jeg tænker i mit hjerte, er noget, du kan acceptere. Så det her med at have forbindelse til Gud, hvis vi skal have forbindelse til nogen, så er det jo sådan, at hvis vi skal have det, så siger vi vil gerne have genoprettet den der relation. Det er det, vi tror, Jesus han banede vejen for, da han gav sit liv på korset. Så gav han muligheden for, at vi på ny kunne være forbundet med Gud. Vi kunne leve i en genoprettet relation. Men det er sådan, og det er de vers her, de siger noget om, det er sådan, at de her relationer til Gud, de kræver jo, at vi på en eller anden måde er forbundet med Gud. God relation kræver samhørighed, at vi føler, at vi hører sammen. Ikke? At man er på samme bølgelængde. Og hvis vi skal være på samme bølgelængde, så skal vi have fælles værdier for at være det. Og hvis vi læser i Bibelen, hvad for nogle værdier Gud repræsenterer. Du skal handle ret, overvåge, følge din Gud. Du skal ære din far og din mor. Du skal holde hviledagen hellig, og så videre. Så er det jo værdier, og hvis vi skal føle, at vi hører sammen med Gud, så er vi også nødt til på en eller anden måde at sige, så vil jeg faktisk også gerne have nogle værdier, der matcher Guds værdier. Fordi, at hvis vi tog det ret længe, ikke om? Det er rigtig, jeg elsker at huske det. Men hvis mig og Marlene, vi skal have det rigtig godt sammen, og kunne snakke super godt sammen, så skal vi sådan være nogenlunde enige om, hvordan vi lever livet, og hvad vi gør. Fordi at hvis vores værdier er alt for forskellige fra hinanden, så bliver det svært ved at holde hinanden ud, så bliver vi trætte af hinanden. Okay? Og på samme måde med vores relation til Gud, hvis mine værdier er langt væk fra de værdier, Gud prøver at lære mig, så får jeg svært ved at leve i en tæt relation og føle mig forbundet med ham. Fordi at, du er da også besværlig. Hvorfor skal du vil have, at jeg skal slappe af en gang om ugen? Det gider jeg ikke, jeg vil lave noget hele tiden, fordi jeg vil tjene mange penge. Jamen, så er det Guds værdi, der siger, at du skal slappe af en gang om ugen. Holde hviledagen hellig. Mod min værdi, jeg vil tjene mange penge hele tiden. Så er vi lidt på konflikt. Ikke? Så er det svært at have lyst til at føle sig. Og hvis vi skal have den her genoprettede relation med Gud, så må vi lade os udfordre af, at hans værdier på en eller anden måde skal farve vores værdier. Fordi det næste spørgsmål, det er jo sådan set, hvem er det, der definerer værdier så? Hvis jeg vil noget, og Gud siger, at han vil noget, hvem er det så, der også to, der bestemmer? Hvem er det så, der har det sidste ord? Er det mig eller Gud, der bestemmer, hvad der er rigtigt og forkert? Og det er sådan, at hvis vi selv skal få lov til at bestemme, hvad værdierne er, så har vi en tendens som mennesker, det har vi alle sammen, uanset om vi tror på Gud eller ej, det kan vi ikke komme udenom. Men vi har en tendens til at gå efter det, der lige nu er mest behageligt for mig. Okay? I aftes, der min ældste søn Nora, han var rigtig sulten. Og han kom ned ad trappen og sagde, har vi ikke nogen bacon-chips? Har vi ikke nogen bacon-chips? Jeg skal have nogle. Har vi ikke nogen chips? Og han havde bare lyst til chips. Ikke? For det var det, han havde lyst til lige nu. Ikke? Og tidligere på dagen, der snakkede han om fyldsende masser af kød på. Der skulle være noget, der virkelig mættede og fyldte godt, for det var det, han lige nu havde lyst til. Og hvis vi nu skal være lidt ærlige som mennesker, så kan det godt ske, at vi ikke helt udtrykker os på samme måde som min søn Nora som teenager, og bare siger bacon chips, bacon chips, bacon chips. Måske er vi lidt mere, sådan, især når vi bliver ældre, så lidt mere velopdraget, og lidt mere, men det ændrer ikke på, at inde i vores hjerne, så er der nogle ting,
jeg vil gerne lige nu have det her. Jeg kunne godt tænke mig at få en god ferie. Eller jeg vil gerne have en lækker bil. Eller jeg vil gerne have et eller andet, der hjælper på. Giv jer lige vandt en million. Eller et eller andet. Det kunne være rigtig skønt. Så vi har noget om, at hvis det var vores værdier, der skulle bestemme det, så var det det, jeg lige nu havde lyst til. Og ikke nødvendigvis det, der var allerbedst for mig. Hvis jeg spiser bacon chips, en hel pose, bare for at bruge det eksempel, hver dag, bare en hel af de her kæmpe store poser bacon chips hver dag, hvordan kommer jeg så til at se ud? Nej, det er det, jeg har lyst til lige nu. Men hvordan kommer jeg til at se ud? Hvordan former det mig som person rent fysisk? Eller lidt blomster her. Så det, jeg har lyst til lige nu, det, der er mest behageligt for mig lige nu, det er jo ikke altid det, der er det allerbedste for mig. Det ved jeg godt selv. Og derfor så kan man sige, at hvis Gud nu kender mig endnu bedre, end jeg kender mig selv, og han endnu bedre ved, hvad der er det bedste for mig. Ja, han nu kender mig endnu bedre ved, hvad der er det allerbedste for mig. Så kan det være, at han siger, nej, jeg har egentlig tænkt, at du skal have noget andet. Det har du mere brug for. Som jeg sagde til dem i går aften, så sagde jeg, tag lige et glas vand først, inden I drikker det andet der. Tag lige et glas vand først, fordi det er godt for din væskebalance. Og Guds værdier er lidt ligesom, prioriterer vi det her? Gør vi det her? Mød mennesker på den her måde her. Hvis det er sådan et eksempel, så kan man sige, at hvis Bibelen på en måde udfordrer os til ikke at have en eneste, vi har en dårlig relation til, et eneste fjendskab overhovedet, så må det betyde, at den måde, jeg møder mennesker, altid søger venskab, selv når det er sværeste nødvendigt. Det må jo udfordre mig. Hans værdier skubber mig i den retning. Hans værdier, og det er jo på mange områder. Så på den måde, så kan man sige, at de her vers her, der taler om at leve ret og sige nej til noget og ja til noget andet. Det ved vi godt, hvis vi er lidt ærlige. Det har vi faktisk brug for at gå den vej. Men der er faktisk en grund til mere, hvorfor at det er godt. Det var det vers, jeg kom til at tænke på, da jeg bad for den her gudstjeneste her. Det er bare sådan lige bare lige 3 små vers. Men jeg synes faktisk, de siger noget, og der er gemt en hemmelighed næsten, var jeg lige ved at sige. Fordi det gik lidt tid før, jeg læste den igennem, og så læste jeg den igennem, og så har opdaget jeg noget. Kender I ikke det med Bibelen? Nogle gange så kan man læse det, og så kan man læse det igen. Og så måske 3. gang man læser det, eller 4. gang man læser det, så opdager man, der var et eller andet der, jeg fik øje på, som jeg ikke lige havde fået øje på første gang. Og det er derfor, at det kan betale sig at læse Bibelen hver dag, hele livet, og læse den igennem mange gange. Fordi Gud åbner nyt for vores øjne. Elsk at læse Bibelen. Han har så meget at fortælle. Og det har jeg lige har lyst til, det er det, han siger her i Johannes evangeliet, kapitel 7, vers 16-18. Og så er det det, der lige er markeret sådan med lidt fed skrift, og som er det særlige, men vi skal lige have rammen, ikke? Jesus han siger sådan her, min undervisning kommer ikke fra mine egne tanker, men fra ham, som har sendt mig, var Jesus var. Altså, de spurgte med hvilken autoritet underviser. Og så siger han noget, og det er det, jeg synes er super interessant. En hver, der er villig til at gøre Guds vilje, der har vi igen noget med den der med lydighed. Og sige nej til noget og sige ja til noget andet. Altså sige ja til Guds værdier. En hver, der er villig til at gøre Guds vilje. Hvad sker der med dem? Jo, det der sker med dem, så de vil finde ud af, om det, jeg siger, kommer fra Gud, eller bare min egen tanke. Altså,
kommer der, vi tager lige den sidste tekst, så kan vi altid lige gå tilbage til det her igen. Den, der fremfører sine egne tanker, ønsker selv at blive æret, men jeg ønsker at ære ham, som sendte mig, altså det er ikke mig, jeg bare går, det er Jesus, jeg bare går, som sendte Jesus. Derfor siger jeg sandheden uden nogen form for selvbesked. Så siger Jesus om sig selv. Derfor siger han sandheden. Det lyder helt forkert for mig at sige det, fordi det er jo ikke mig, der er Jesus, men I forstår, hvad jeg mener. Det er jo Jesus, der sagde det her. Så det er jo ikke mig. Det her, det kan jeg ikke leve op til. Jeg forsøger bare, ikke? Men Jesus gjorde det her perfekt. Men det han sagde, det er, enhver, der er villig til at gøre Guds vilje, altså enhver, der er et forsøg på at leve efter Guds vilje. Altså på alle mulige områder i livet. Og hvor vi umiddelbart tænker, det er også træls, du skal bestemme over det her i mit liv, Gud. Eller det er også, altså, hvorfor er det, at du udfordrer mig til at være gavmild? Jeg vil egentlig hellere bruge pengene selv. Hvorfor er det, du udfordrer mig til at være gavmild med min tid? Jeg har en masse idéer til, hvad jeg gerne vil bruge tid til selv. Hvorfor er det, du udfordrer mig til at elske min næste som mig selv? Jeg elsker da egentlig mig selv mest. Okay? Hvorfor er det, du gør det? Og så siger han, enhver, der er villig til, altså enhver, der på en eller anden måde går ind i den proces og siger, okay Gud, nu forsøger jeg. Jeg ved godt, jeg ikke mestrer det. Men nu prøver jeg at se, om jeg i en eller anden grad kan leve i lydighed mod dig. I en eller anden grad. Og jeg vil gerne blive bedre og bedre til det, som tiden går. Nu forsøger jeg. Så siger han, den, der er villig til det, vil finde ud af, om det, jeg siger, kommer på hovedet. Altså, så på en eller anden måde, så siger han, skal vi se, vi kan finde et eksempel. Hvis vi nu siger det at gøre Guds vilje, det er, hvis jeg ikke vil gøre Guds vilje, så lader jeg tasken her være lukket. Og jeg ved ikke, hvad der er i. Okay? Det er sådan, jeg siger, nej tak, det der det er din vilje, men jeg har mine egne planer. Okay? Men hvis jeg siger, okay, nu forsøger jeg. Der var et rum, jeg kunne åbne her. Hvad finder jeg her? Du døde på korset for mig. Og gav dit liv for mig. Bare fordi jeg forsøgte at leve i lydighed og åbne op, så kan det være, at jeg opdagede korset. Det er altid farligt at se, hvad man har hernede i. Jeg havde jo ikke lige tænkt, at jeg skulle bruge det her som eksempel. Men det kan være, at når jeg kigger så, nogle gange så kan det være svært at tale tydeligt, hvis man har ondt i halsen. Men Gud han er den, der sagde om, at han ville lægge sit ord i vores mund. Så måske fandt jeg noget, der hjalp mig til at tale tydeligt. Min halsbestemmelse var svært at tale tydeligt. Måske opdagede jeg stille og roligt, at når jeg forsøger at gøre Guds vilje, så åbner jeg op for noget, som jeg ikke var klar over ventede på mig. Jeg åbnede op for noget af det Gud han gerne ville give mig. Noget af det, jeg havde brug for. Så i virkeligheden, så når Jesus han udfordrer os til lydighed, det vers, der er enhver, hvis I elsker mig, vil I gøre det, jeg beder jer om. Det er sådan lidt, men han siger samtidig, når I gør det, så vil jeg bede faderen om at sende en anden vejleder. En, der vejleder jer og hjælper jer. Som altid skal være hos jer. Det er sandhedens ånd, Helligånd. Så når vi træder ind og søger at gøre Guds vilje, så åbner han velsignelser op for os. Så det er en stor dimension.
Og den primære invitation, som er her, det er, at vi opdager, at Jesus han er den, han siger, han er. At han er Guds søn. Så man kan sige, at så længe vi forholder os stædigt over for Gud, og siger, nej, du skal simpelthen ikke blande dig i dit liv, fordi at det er bare regler og rammer og ting og sager, og du er kedelig. Så bliver det svært for os at få kontakt til ham og opdage, hvad han siger. Hvis I åbner den der dør på klingen, og prøver at give mig plads i jeres liv, og prøver at lade mig bestemme en lille smule og sige noget lidt mere, så har jeg mere, jeg gerne vil vise jer. Så har jeg løfter til jer. Noget, der er godt. Så man kan sige, at det er en invitation fra Jesus. At vi kan få lov til at opdage, om det Jesus siger rent faktisk er fra Gud. Og at vi herigennem får muligheden for at komme til tro og lade os omvende. At vi ser korset. Og ser, at korset har en betydning for os. Men en af de ting, vi opdager, når vi eksperimenterer med det her med lydighed, og det her med at holde Guds bud, det er faktisk en fornemmelse af krise i vores liv. Hvor mange har formået, lad os bare sige, i 1 måned, aldrig at tale negativt om et andet menneske. Altså, der var en hel måned, så snakkede du ikke negativt om et eneste menneske. Du sagde ikke noget som helst dårligt, upassende, den er også træls, eller et eller andet. Hvor mange af jer har klaret det? Nej, den er heller ikke klaret. Altså, det er bare lige, så ved vi, at det er ikke for at sige, at jeg er meget bedre. Nej, det er jeg faktisk ikke. Nej, den er heller ikke klaret. Men, når jeg træder ind og forsøger på lydigheden, og siger, okay, en del af det er, at jeg skal holde op med at tale dårligt om andre mennesker. What? Det er svært. Så kommer jeg i krise, fordi jeg finder ud af, jeg kan ikke finde ud af det der med lydighed. Jeg er faktisk ikke god nok til det. Jeg fejler igen af det. Og det der måske, du kan have 2 reaktioner, når der kommer sådan en krise, og finde ud af, at du ikke kan leve perfekt. Ikke? Den ene, det er, så er det også lige meget. Det er den ene reaktion. Jeg lever som en passer. Den anden reaktion, det er, hold nu, jeg kan ikke, jeg har virkelig brug for dig. Jeg har virkelig brug for dig. Helt ind i min sjæl har jeg brug for, at du døde for mig, og gav dit liv for mig. Fordi at når jeg forsøger at leve i lydighed mod dig, så opdager jeg, at jeg også havde brug for, at du døde på korset for mig. At jeg også havde brug for din tilgivelse. Så den ene reaktion der, det gør vi lige meget. Og den anden reaktion der, hold op, hvad er for dig. Det er de 2 typer erkendelse, vi kommer til, når vi eksperimenterer med lydighed. Så vi får mulighed for at komme til tro. Vi får mulighed for at lade os omvende. Men vi kan også afvise det, desværre. Jeg vil ønske, det ikke var muligt. Og jeg vil ønske for jer, at der er ingen af jer, der griber den mulighed. Men det er desværre en mulighed, at man kan vælge det frem og sige, render op. Men jeg ønsker for jer, at I opdager den her fantastiske dør. Så det er en invitation til at opdage, at du ikke har styr på dit liv, når han kalder dig til lydighed. At du faktisk er i krise og har været det hele tiden, og du har brug for Guds hjælp på alle områder. Og der er det en kæmpe hjælp, at han siger, jeg sender jer Helligånden som vejleder til jer i jeres liv. Men jeg tænkte, for at vi nu lige har den her historie her med det her med de 2 valg her, så tænker jeg, vi skal også lige have vi har faktisk et fantastisk eksempel i Bibelen med en, der siger, det kan være lige meget. Ret op med det. Fordi nogle gange så tænker vi, det er der ikke nogen, der gør. Der er ikke nogen, der er så dumme. Tag det valg. Men det er det desværre. Og det er fra Apostlenes Gerninger, kapitel 24, og vers 24-26. Og ham er Felix ikke.
Der står i vers 22, han vidste god besked om vejen. Altså han havde hørt det der om de kristne der. Og hans kone, det står der her, hun var jøde, som kendte den jødiske tradition ikke. Så Felix tog på et kort rejse og kom tilbage nogle dage, der Paulus han sidder fængslet, bare i en parentes. Senere sammen med sin kone Drusilla, der var jøde, og så sendte han bud efter Paulus, for at de begge kunne høre ham tale om troen på Jesus som Messias. Se, den del var dejligt. Jeg vil gerne høre om, hvem Jesus var, hvad for... Vi vil have noget nyheder om ham, han er lidt spændende, og sådan ting. Så man kan godt have sådan lidt med troen, at det kan være lidt spændende. Men så står der, men da Paulus begyndte at tale til dem om, hvordan man bliver accepteret om afholdenhed, altså det vil sige, at der er noget, man lader være med. Tit så taler man om afholdenhed, så er det noget med det seksuelle. Ikke? Så det kan være, at man måske skulle holde sig til sin kone. Selvom man var en magtperson, så skulle man nøjes med sin kone. Bare som et eksempel. Men det kunne også være noget andet. Det kunne være, at man ikke skulle... Der var også noget med frogs og drukkenskab og andre ting. Så afholdenhed, det kunne også være derovre. Om dom tales Paulus også om. Altså det her med, at Gud faktisk i sidste ende skal dømme os. Der kommer en gang, så blev Felix ubehageligt berørt. Og det er faktisk ikke så rart at høre om det her. Det bryder jeg mig ikke lige op at høre om, fordi det betyder jo, at troen skal have konsekvenser i mit liv, og jeg skal lave om på mit liv. Ej da. Ikke om? Så siger han, lad det være nok for den gang, sagde han. Du kan gå nu, og når jeg en dag får tid, så sender jeg bud efter dig igen. Kan I mærke, at her har vi en afvisning? Ikke om? Her bliver der ikke sagt ja til det, Gud udfordrer os til. Her bliver der afvist. Der står også, hvis man læser videre i teksten, at han håbede på at kunne presse penge af Paulus, så han sendte bud efter ham nogle gange for at se, om han ikke lige kunne få lidt bestikkelse. Så der var noget, han havde mere lyst til end troen. Han ville gerne have nogle flere penge, selvom han ikke var en magtfuld mand, som sikkert havde penge nok. Så det var noget, det han gerne ville have. Så det kan være nok for denne gang. Det har jeg ikke brug for at høre mere om. Det afviser jeg lige. Ikke? Så det er sådan, at han reagerede på det. Og det kan vi desværre også nogle gange reagere i forhold til det her med troen. Men Jesu udfordring, det er, at han kalder sig til at sige, hvis I nu åbner op for den her lydighed, så vil jeg vise jer mere. Så vil jeg vise jer, at jeg har noget. Så kan vi spørge os selv, hvorfor lydighed? Det bygger på tillid til, at Gud han har bedre planer for vores liv og for den måde, vi skal leve på, end de planer, vi selv kan komme på. Så målet med at forsøge at leve, og jeg bruger bevidst ordet forsøg at leve i lydighed, fordi at vi kommer til at fejle igen og igen. Og I lad nu være med at være for hårde ved jer selv, når det går galt. Ikke? Mød hinanden med noget af tilgivelse. Ikke? Og mød jer selv med noget af tilgivelse. Men når vi forsøger, så er det fordi, at vi prøver at åbne op for, hey Gud, jeg tror, du har bedre planer, end jeg kan finde på. Jeg gør det her, fordi jeg vil ikke gå glip af alt det gode, du har til mig, alt det, du leder mig til. Så lydigheden er en invitation til noget godt fra Gud. Og nøglen til, at vi skal have lyst til det, det er, at vi skal opdage, at Gud virkelig faktisk er god. Og virkelig vil os det godt. Og han ikke kun har travlt med at sige, det er også for dårligt. Nej, han vil invitere os ind i sin favn. Vi har mange billeder om, som en høne, der samler sin kylling under sine vinger. Eller som, hvad det hedder, øjeæble er vi. Så dem, der rører, vil jeg røre ved mit øjeæble, siger en på profetens måde. Så det her med, hvor meget det betyder for ham. Så lydigheden, den bygger på tillid. Men de ting, vi udfordrer os til i forhold til lydigheden, det er jo lidt svært.
Fordi at når vi læser Bibelen, når vi opdager, hvad det er, der bliver kaldet til, i forhold til vores selvfølelse, så er det nogle gange nogle udfordringer, der er lidt sværere end andre. Og derfor så siger Hebræerbrevets forfatter det sådan her. Pas på ikke at være ulydig, når Gud taler. For når Gud taler, er der både liv og kraft i hans ord. Altså, så der er liv, der er noget godt, men der er også noget kraft. Det er noget, der bestemmer retning. Ikke? Så det er ikke lige meget, hvad for en retning det bestemmer, men det bestemmer en retning. Ikke? Der står, at det er skarpere end noget tveægget sværd, og er i stand til at trænge ind i hjertets inderste kroge, altså der, hvor vi gemmer noget for Gud. Der står, at Guds ord afslører vores hemmeligste tanker. Det føles ikke helt rart altid, men det er det, der siger. Og motiver, altså hvorfor vi gør det. Ikke bare hvad vi tænker, men hvorfor vi tænker det. Og sætter skel mellem det sjælelige og det åndelige. Det sjælelige, det er det, vi betegner som det, vi sådan tænker, det er det, jeg umiddelbart har lyst til. Det er det, jeg gerne selv vil. Og det åndelige, det er det, Gud prøver at inspirere os om og kalder os til at sige, at det her, det er bedre for dig. Så det her ord, det skiller, så jeg kan få øje på, det her har jeg lyst til. Det her, det kalder Gud mig til. Hvordan finder jeg ud af, hvor har jeg lyst til at stille mig i den dans? Og så ved jeg godt, at nogle gange så stiller jeg mig på en forkert side, men jeg har hele tiden det der træk over mod det, Gud gerne vil med mig, der trækker ind. Og hvorfor er det, vi skal passe på med ulydighed? Hvorfor er det, vi skal passe på med ulydighed? Det er fordi ulydighed, det rummer altid oprør. Hvis man siger, rend og hop, jeg gider ikke høre på dig. Hvis du siger det til dig, så er jeg en oprør og et protest mod dig. Okay. Så hvis jeg siger, rend og hop til hende, så er jeg en protest. Så hvis jeg er ulydig mod Gud, så er jeg en protest. Og når jeg er i protest, så skaber jeg afstand til ham. Det bringer også mig i forsvarsposition og siger, at jeg har ikke hørt nogen, der siger, at jeg er i hvert fald ikke værre end den der. Altså, jeg kender Søren, han er meget værre end mig. Så det er ikke så slemt, det jeg gør. Ikke? Det bringer os i forsvarsposition, hvor vi sådan siger, at det er fint nok, det jeg gør. Ikke? Så ulydighed bringer os i forsvarsposition. Og ulydighed fremmer konfrontation, og nogle gange lige frem krigslyst eller kamplyst, eller kommer op og toppes med hinanden. Og ulydighed gør også nogle gange, at vi tænker, det er sådan et dansk udtryk. Det må I undskylde sige, jeg ved ikke hvor godt. Men man har sådan et udtryk, der siger, målet helliger middel. Okay? Det vil sige, at hvis nu vi siger, i Danmark må man ikke slå ihjel. Ja? Det må man ikke. Det siger loven. Okay? Men hvis man siger, målet helliger middel, så siger man, den der person er rigtig, rigtig træls, så det kan være, det er okay i den her situation. Okay? Så ulydighed gør, at man tænker sådan, målet helliger middel. Det kan godt ske, at han ikke må slå ihjel, men vedkommende er rigtig træls, så i dag må jeg gerne. Så det er det, ulydighed gør ved os. Det får os til at gøre noget, vi godt ved er dumt, fordi vi oprører. Og der er Jesus kan prøve at arbejde med lydighed. Altså enhver, der er villig til at gøre min vilje. Enhver, der vil forsøge at leve lydigt. Der får man paraderne med, man får fjernet oprør, man får fjernet krigslysten, og man bliver et kærligt og ærligt menneske. Man bliver, som Jesus også udfordrer til i Matthæus 6:33, søg først Guds rige, altså søg først det, han gerne vil, at vi skal gøre. Og så siger den, så får I alt det andet tilgift, så får I alt det andet med i pakken. At søge Guds rige, det er at leve ud fra forståelsen af, at Gud er os helt nær. Og når han er os nær, så er han et privilegie at være på hold med. Du får lov til at være på hold med Gud, når du søger hans vilje. Prøv at tænke på det. Vores almægtige skaber siger, hey,
skal vi ikke være på hold sammen? Prøv lige at tænke på det. Han tænker, hey, skal vi ikke være på hold sammen? Og jeg har tænkt mig at bruge dig til at møde andre mennesker med min kærlighed. Vi er på hold sammen. Det er den invitation, han bringer os. Okay. Så når vi søger først Guds rige, så har vi et fællesskab med samme formål. Og til det at søge Guds rige, der har vi nogle gange brug for forbilleder. Vi har nogle gange brug for hjælp til at finde vej, til at gå den vej igen. Og vi har også nogle gange brug for bevidste værdier, vi træffer. Fordi at det her med at leve i lydighed mod Gud, det er jo noget, som vi træner os i. Hvis du skal være god til at løbe, så nytter det ikke noget, at du aldrig løber en tur. Hvis du skal være rigtig stærk til styrketræning, så nytter det ikke noget, at du aldrig løfter nogen vægt. Og Gud siger, hvis du skal have en tæt relation til mig, så nytter det ikke noget, at du aldrig søger mig. Så får du ikke noget ud af det. Du er nødt til at søge mig. Og måder vi søger hinanden på, søger Gud på, det er at prøve at gøre nogle af de ting, Jesus han gjorde. Jesus gik afsides og var stille. Jesus var i bøn. Vi fornemmer, at han var gavmild, så han praktiserede gavn. Så er der nogle ting, hvor han spiser noget på hviledagen, men samtidig så fornemmer vi også, at hviledagen faktisk betyder noget for ham. Så det var ikke, fordi han var i oprør mod hviledagen. Han taler om, at vi skal elske vores næste. Det er lidt sværere at gøre til en praktisk livsregel. Men man kunne da gøre det til en livsregel og sige, jeg vil prøve i dag ikke at snakke negativt om andre mennesker. Det er da et godt skridt på vejen. Okay? Så find livsregler og livsværdier til, hvordan du vil ligne Jesus en lille bit smule. At være kristen, det er jo et øgenavn. Det er jo at være en lille Kristus. Okay? De første kristne, de blev kaldt dem, der hører til vejen, altså dem, der forsøger at gå samme vej, som Jesus gjorde. Altså forsøger at gøre det samme. Men så efterhånden, så lader mennesker mærke til, hold da op, de lever næsten ligesom Jesus. De er sådan nogle små Kristusser. Så det var et øgenavn, de fik, fordi de folk synes, de levede på en måde, der minder om Jesus. Så det var lige lidt udfordring i forhold til det. Og så i forhold til det her med at søge Gud, så havde jeg bare lige lyst til aller sidst bare lige at dele et billede. Det var en, der var på en retræte. En retræte, det er sådan, hvor man forsøger at sige, nu tager jeg lige 1 eller 2 dage, hvor jeg søger Gud, og jeg fylder ikke mit liv med alt muligt andet. Og så på den her retræte, så blev vedkommende udfordret til, at løbet af den næste halve time, så skulle han bare kun fokusere på Gud. Og da han så kom tilbage til sin vejleder, så sagde han, jeg mistede fokus på Gud mindst 100 gange i løbet af den her halve time her. Jeg kom bare hele tiden til at tænke på noget andet. Og så rådgiver svarede, men det vil jo sige, at hvis du mindst 100 gange mistede fokus, så har du faktisk mindst 100 gange, hvor du prøvede at få fokus igen. Tillykke med det. Der var 100 gange, hvor du opdagede, at du havde mistet fokus og forsøgt en gang til. Så var det en succes, eller var det en fiasko? Når man synes, man mistede det 100 gange. Det er jo faktisk en succes, fordi hver gang du opdager det og prøver igen. Og sådan er det i vores liv med Gud. Hver gang vi opdager, hvor vi er gået lidt skævt og prøver igen, så er det faktisk en succes. Så har Gud fat i os, så har han kontakt til os. Og det er det hele værd. Lad os bede sammen. Kære far, kom du og tal til vores hjerte, og rør os med det, vi hver især har brug for at blive rørt med. Gud, jeg beder dig om, at noget af det, jeg har delt her, det må kunne bruges. Det er sikkert forskelligt, hvad det er, vi har brug for at høre fra dig.
Men Gud, jeg beder dig om, at det må tale til vores hjerter, det som er fra dig. Og så må du rense ud i det, som måske var knap så godt, og bare var fyldt fra min side. Kom du, Helligånd, og tal til vores hjerter. I Jesu navn. Amen. Så er det meningen, at vi skal have en nadver. Skal vi ikke gå direkte vores nadver, eller ikke med? Ja. Og jeg tænker, hvis jeg nu lige går herop, så kan det være, at dem, der skal være med til at stå for nadver, de kan komme herop også. Ja.